Hej og velkommen til min YouTube-kanal. I dag er det den 13. december, og vi skal åbne låge nummer 13. Så det bliver jo rigtig spændende. Så, og det er en boosterpakke, som ser sådan her ud. Og så skal vi lige gøre sådan her. Og det er Pokémon kort. Ja. Og der har vi sådan en her. Så ja, så det var bare det, jeg gerne ville vise jer. Og så ses vi jo i morgen, når det bliver den 14. december. I må have det så godt derude. Hej hej!